vil lige sætte stille igen her. Så, men ellers så er det sådan lidt en præsentation af alle de aspekter og hjørner af en Velco, som vi har i øjeblikket. Noget af det vigtige, jeg snakket også meget om nu her, det er jo automotive-delen. Ting til biler eller ting på hjul i det hele taget. Og derudover har vi noget omkring motorstyringer. MMI, Man-to-Machine Interfaces, hvor vi også har det omkring usability, vi snakkede om. Og den her Davy-kontrakt, den vandt faktisk designprisen. Det år, den blev lavet. Den her ene-knapstyring, gulvvarmestyring. Hernede har vi nogle eksempler på de målere, vi har om Zigbee indbygget. Et eksempel, hvor vand, varme og elmålere snakker sammen. Og de kan jo enten fungere som gateway hver især, eller de kan snakke sammen og sende til en gateway, som så sender afsted ud af huset. Jeg har et eksempel på en anden sensor, end dem vi lige har set. Og på printen, der har vi det her development board, som vi snakkede om, hvor der er plads til 2 DevCom-moduler i. Og det er både 1'eren og 2'eren, der passer til det. Lige nu i øjeblikket er det et DevCom-modul, der sidder i. Men det kunne lige så godt have været et DevCom 2. Og det var det, man kunne bruge til at udvikle med softwaren? Lige præcis. Og så når man er færdig, så tager man sit modul ud. Det gør så ikke lige det her, kan jeg se. Men ellers. Og heroppe kan man se, hvordan modulerne de sidder inde i målerne. Der. Og ellers så laver vi jo ikke kun Zigbee. Vi laver også andre arbejder med andre teknologier. Nu der er jo lige ledninger omkring her, det er jo rigtig fint. men infrarød og Bluetooth, som Paul var inde og snakke om. DECT laver vi noget med, og så GPRS er jo også en del af systemet derovre. Her har vi nogle eksempler på skærmen, screenshots fra B-kittet, som vi snakkede om. Hvad har jeg jo? Jamen, det er sådan set det, vi har snakket om. Omkring, vi har både små og store kunder. Fælles for dem er, at vi har dem i mange år. Hvad enten de er store eller små. Og som sagt, så har vi en projektmodel, som vi arbejder ud fra en ISO-certificeret 9001 projektmodel, som betyder, at vi kan hoppe ind på en hvilken som helst fase. Det skal være.